Hvad er en ETF? En ETF er også forkortelsen for Exchange Traded Funds, og oversat til dansk, jamen, så betyder det egentlig bare en indeksfond. Det er bare en amerikansk måde at omtale indeksfonde på. Så de bliver handlet på børsen, ligesom vores danske indeksfonde. Det der er med ETF'er, det er, at de adskiller sig lidt i forhold til danske indeksfonde. Og det er, at når du køber en ETF, jamen, så har du mulighed for at købe en ETF, der har nogle virksomheder, som agerer inden for en bestemt branche. Det kan være, at du kan købe en ETF inden for sundhedssektoren. Det kan også være, at du vil købe den inden for teknologisektoren. Og så indeholder den kun selskaber, der har nogle produkter inden for de markeder eller inden for de brancher her. Når vi snakker ETF'er og indeksfonde generelt, så skelner man mellem det, der hedder akkumulerende og distribuerende fonde. Og forskellen på de to, det læner sig op af, hvordan udbetalte udbytter for fondene de håndteres.